Hej, Løven! Så blev det år 2019, og du er sikkert rigtig spændt på dit januar-horoskop. Jeg har lavet tingene om, så i den her måned, der får du et års horoskop i stedet for. Og det består af et kort, et tarotkort for hver måned i 2019. Og så får du et godt råd med på vejen. Og så slutter vi af, som vi plejer, med en krystal, du kan styrke dig på i 2019. Den her læsning, den er til løve, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne eller ascendant video, fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, din soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang, fordi der er mange kort, vi skal igennem. Det første kort, du har fået, kære løve, det er seks sværd. Seks sværd handler om at flytte sig fra A til B. Så muligvis du står over for en flytning i januar måned. Du har pakket dit harpengud og taget afsted med din familie til nye horisonter. For nogle handler det om en længerevarende rejse, og for andre handler det om simpelthen at flytte sig rent psykisk fra A til B. Det her med at tage en livsændring, en vejskifte, der skal ske noget helt nyt på din vej. Det, der er utrolig vigtigt, det er, at du følger din intuition og stoler på den proces, som du gennemgår. Så mærk efter inde i dig, hvad der føles rigtigt i din proces. Når du kommer til februar måned, så er der altså et valg, der skal træffes. To mønter handler altså om, at tingene de har kørt lidt i hårdknude, de har kørt lidt i ring, og du har ikke rigtig kunne formidle eller finde ud af, hvordan du ligesom har skulle vende tingene til fordel for dig. Det er det her balanceforhold i det her valg, der skal træffes. Så gør dig klart over, hvad er det for en retning, du vil gå. Og det her med, der skal altså også være balance i tingene. Så hvordan får du den her balance, som du i den grad ønsker at opnå? Ved, at mirakler er mulige, og mirakler kommer også til at ske for dig, kære løve. Det næste kort, du har fået, det er lykkehjulet. Lykkehjulet handler i den grad om lykke og fortune, og det her med, at tingene vender sig mod det bedre. Men du har også knoklet for det i første halvleg, skulle jeg til at sige. Vi har magikeren, der står og har armene i vejret, så jeg har altså lyst til at sige til dig, at du kommer i den grad til at lykkes i marts måned med de projekter, som du sætter dig for. Prosperity handler altså om at se tingene i et andet lys, i en anden vinkel end det, som du er vant til at se på. Når du kommer til april måned, så går du altså ind i dig selv. April måned, der har du fået månekortet. Månekortet handler altså om at mærke efter, hvad føler du, hvad synes du, når du bliver ked af det, hvorfor bliver du så ked af det, og er det måske min indstilling i forhold til, hvordan jeg tænker om tilværelsen? Er det i forhold til, hvad jeg ligesom har i min baggrund, i min bagage? Du er omringet af vand, det er følelser, og så er du blottet. Der er en kvinde, der er nøgen her. Så du er nødt til at blotte dig selv for dig selv. Du er nødt til at være ærlig over for dig selv. Og simpelthen for, at du kan styrke dig selv og din intuition. Så der er noget soul searching, du arbejder i den grad med dig selv, når du kommer til april måned. Men det er altså med til at styrke dig selv, for du har fået strength, kortet, som er styrken. Du er i den grad styrket. This challenge will make you stronger. You will get through it. You will get through to the other side. Look for the gift in this situation. Så uanset hvilken situation du befinder dig i, når du kommer til april måned, så ved, at du kommer igennem det styrket meget stærkere, end du nogensinde har været tidligere. Maj måned, der har vi altså The Chariot, som er stridsvognen. Du står på en vejskifte, der skal ske en forandring. Du skal tage en beslutning, om du skal gå til højre eller venstre. Du kan i hvert fald ikke fortsætte på den vej, du har gået på tidligere. Så hvad er det for en forandringsproces, du står overfor i maj måned? Der er kun en, der kan træffe det her valg, og det er dig. Og det er enormt vigtigt, at du har dig selv med i hele processen. Og det er derfor, at du har månekortet i måneden før.
Det gode råd, det er innocence. Vær uskyldig i den her proces. Mærk efter, hvad vil dit indre barn have gjort? Hvad er det rigtige for dit indre barn i forhold til den her beslutning, der skal tages? Man må godt være lidt barne, når det handler om ens fremtid. Når du kommer til juni måned, så har du 8 stave. 8 stave handler altså om et budskab, der bliver rakt direkte til dig. Et budskab, en positiv henvendelse, som der sker på skrift. Måske du får et brev ind ad døren. Måske du får en besked på Facebook, Messenger, Twitter, you name it. Men på alle sociale medier, men det kan altså også være en sms på telefonen, der siger, hey, hvad hedder det, jeg har noget, der kan bringe dig fremdrift. Og kan hjælpe dig med at spire. Så for nogen handler det om et nyt arbejde, for nogen handler det om en tidligere ven eller veninde, der retter henvendelse, for andre handler det om en ny kærlighedspartner. Det er forskelligt for jer alle sammen derude. Det gode råd, det er healerkortet, så universet hjælper dig altså med at være stærk i hele den her proces, når du kommer til juni måned. Juli måned bliver altså lidt hård. Det er, der er altså en større bagage, der det er ligesom om, at juli er bare, altså, det er bare en af de der måneder, man bare gerne vil have overstået. Det er hårdt arbejde, du knokler, du kæmper, og det er hårdere på arbejdet, end det plejer at være. Der er ekstra udfordringer, der er ekstra arbejdsopgaver, men du tager din tørn af arbejdet, og du kommer i mål, selvom det føles lidt hårdt. Husk at passe lidt ekstra på din ryg, fordi det er ligesom om, at din ryg kan være ekstra belastet i juli måned. Det gode råd, det er, at du skal tage imod alt, hvad du får tilbudt. Så får du tilbudt noget økonomisk hjælp, så sig ja, og selvom at du ikke ønsker at tage imod. Bliver du tilbudt kærlighed eller omsorg, så tag imod. Whatever du bliver tilbudt i den her proces, så tag imod. Og det kan også handle om offentlige ydelser, så tag imod det. August måned bliver fyldt med kærlighed. Du længes efter at få fyldt dit bæger, og nu bliver det fyldt. Der er frugter, masser af frugter til dig. Så der er, for nogle handler det altså om den her blomstrende kærlighed. For andre handler det altså om et barn, der bliver plantet i, det bliver så i august måned 2019. Men i så fald er der altså en helt ny begyndelse på noget spirende i august måned til dig. Det gode råd, det er abundance, som er overflod, så der er i den grad overflod til dig i august måned. September måned, der har vi mønternes knægt. Mønternes knægt, han tilbyder sin mønt, han beskuer sin mønt, så der, du ser altså livet i et andet perspektiv, du tænker over tingene, og du tænker i den grad over, hvad er det, jeg gerne vil opnå, hvordan skal jeg opnå det, jeg gerne vil. Du er positiv, du er glad, du er i harmoni med dig selv, men du gør dig altså store tanker, ikke nødvendigvis om alt, hvad der foregår lige her nu, men langsigtede ting, der er oppe på tegnebrættet. Og du går endda i gang med at planlægge. Måske endda at lægge nogle penge til side i forbindelse med nogle arbejdsprojekter, i forbindelse med noget huskøb eller noget salg af ejendommen. Jeg ved ikke, hvorfor det er det, der kommer op, men det er altså det, jeg får ind. Du har også fået kortet Beloved, så husk at elske dig selv og nær dig selv med omsorg i september måned. Når du kommer til oktober, så har du 9 mønter. 9 mønter handler altså om en ny begyndelse. Der er økonomisk udvikling til dig. Du er i den grad i en kæmpe udviklingsfase. Vi har det store tårn, og bygninger symboliserer simpelthen, hvordan du har det. Så du er altså enormt rummelig. Du kan indeholde mere, end du plejer. Vi har månen foran kvinden her, og månen handler om at stole på sin intuition, så du i den grad i fokus med, hvad er det, jeg mærker, tænker, føler i oktober måned. Du er enormt stærk
energimæssigt i november måned. Det gode råd, det er det light. Det light, det handler om, vi har den her mælkebøtteblomst, som der bliver pustet til, og alle de her små frø, de bliver spredt over alle vinde og ender, og du skal følge med strømmen. Du skal føle dig let, og bare lade dig føre med i hele den her proces, for du får sået så mange frø i oktober måned. Når du kommer til november måned, så har du stavenes dronning, og stavenes dronning, hun er i forbindelse med sig selv, hun har jordforbindelse, hun er mindset, hun er fyldt med passion og lidenskab, og så har vi alle de grønne, træer i baggrunden, så du vokser i den grad, når du kommer til november måned. Der sker så meget positivt og konstruktivt for dig, løve, når du kommer til november måned. Det bliver i øvrigt også måneden, hvor du føler dig fri, og hvor du virkelig kan slippe dig selv for alle de her begrænsninger, som du har haft tidligere på året. Vi slutter oplægget med december måned, hvor du har fået stjernen, og stjernen handler altså om at komme i balance igen. Der er masser af stjerneskud, så du har virkelig mulighed for at opnå alt, hvad du ønsker i december måned. For nogle handler det simpelthen om at møde kærligheden, af kærligheden, der kommer til dig i december måned. Fordi i det her tilfælde, der har vi altså en mand i vand, eller der er formet af vandet, der går hen mod den her smukke kvinde. Og hun er nøgen, så du føler dig sårbar, men det er en positiv, eller jeg vil måske ikke sige sårbar, mere blottet måske. Men der er udviklingen til dig, for vi har den røde rose, og rød rose symboliserer jo også stor og brølende kærlighed, også selvom at du skulle være mand, der sidder derude og hører den her læsning. Det gode råd, det er, at der er håb forude, og at solen i den grad skinner på dig. Det allersidste kort, det er hvilken krystal, du kan styrke dig på i år 2019, kære løve. Og du har fået en rubin. Velsign dit hjerte. Ræk ud efter følelsesmæssig og spirituel støtte for at hele og hele dit hjerte. Ja, det var, hvad jeg havde til dig, kære løve, for 2019. Må det blive et fantastisk år for dig, uanset hvad året byder på, så er jeg sikker på, at det nok skal blive rigtig godt. Smid mig en besked, hvis du ønsker at få en privat læsning. Jeg bliver så glad, når du deler, liker eller kommenterer opslaget, så gør endelig det, hvis du har lyst til det. Og ellers så ses vi i februar til endnu en læsning. Tak fordi du fulgte med. Hej hej!